Sådan en som mig selv, jeg er jo fribruger og har bare brugt huset nærmest hver dag i 6-7 timer, tror jeg. Har man en god idé, et arrangement eller andet, så kommer de og støtter op. Så det er jo bare et fantastisk sted at være. Jeg er ikke den hurtigste lærer. Jeg er lidt en klaphat og skal tit prøve 100-200 gange på, før det lykkes for mig. Og det ved jeg, så det er det, jeg gør. Det er lidt den filosofi, jeg altid har gået på. Hvis jeg træner meget og bruger rigtig, rigtig meget tid på det, jeg godt vil være god til, så bliver jeg god til det til sidste ende. Jeg tror, at stedet er i hvert fald nok min største egenskab, tror jeg. Det er jo en gave, at folk gider komme her og tage dine timer og lære fra dig. Altså, det er jo fantastisk. Det giver så meget energi, ikke? Jeg har bevæget mig hele dagen, ikke? Og jeg er stadig helt hyped ovenpå, at jeg lige har undervist i 3 timer med de her fantastiske danselever.